Denne video er en overordnet introduktion til mulighederne i MitClio. MitClio er vores nye værktøj, der skal hjælpe lærere med at forberede, gennemføre og evaluere undervisningen. Bemærk først topbaren, som altid er synlig, når man navigerer rundt på vores læringsportaler. Topbaren ser ens ud for både lærere og elever og giver adgang til nogle hurtige redskaber, som er rare at have ved hånden hele tiden. I venstre side finder man f.eks. links til alle Clio Onlines læringsportaler, så man nemt kan navigere frem og tilbage. Der er en lektiemenu, som giver lærere mulighed for at sammensætte et lektiesæt, og som giver eleverne let adgang til de lektier, de skal lave. Hvordan det fungerer, gemmer vi til en anden video. Man har hurtig adgang til at se, om der er sket noget nyt, siden man sidst var logget ind. Det kunne fx være en nyhed om, at en kollega har delt et undervisningsforløb, eller en generel besked fra Clio Online om nye muligheder på portalen. Og der er adgang til at tage noter til den side, man står på, og til at se de noter, man tidligere har skrevet til den aktuelle side. Det er også enkelt at logge ud eller skifte mellem sine forskellige skoler, hvis man er tilknyttet mere end en. Der er mulighed for at søge hjælp med både hjælpetekster og videovejledninger. Hvis man slår hjælpetekster til, vil der komme hjælpetekster til syne på hver eneste side i MitClio, som forklarer mulighederne på den aktuelle side. Men den store knap i midten er det vigtigste, for det er her, man åbner MitClio. Lad os prøve en gang. På store skærme vil MitClio åbne en lightbox. På mindre skærme og tablets vil det åbne som en ny fane i browseren. I venstre side af åbningsbilledet har vi menuen, hvor man kan vælge imellem alle de muligheder, der er tilgængelige i MitClio. Eller søge efter, hvad man skal bruge. Men som udgangspunkt starter man altid på forsiden. Her finder man sin nyhedsstrøm med de seneste informationer om elever, der har læst deres lektier. Og andre typer af nyheder, som måtte være relevante for dig. Man kan klikke på en lektie eller en nyhed i oversigten for at komme videre til det, som nyheden omhandler. Man kan altid finde hjælpetekster til hvert skærmbillede ved at klikke på det lille spørgsmålstegn i højre hjørne og slå det fra igen, når man har læst, hvad man skulle bruge. Som ny bruger af MitClio er det en god idé at starte med at gå til min konto og sætte sine ønskede indstillinger. De vil nemlig være med til at skræddersy systemet til netop dine behov. Indskriv dine kontaktoplysninger, så du får beskeder fra systemet sendt til de rigtige steder. Vælg hvilke klasser og fag du underviser i. Og vælg hvilke nyhedsbreve du ønsker at modtage fra os. Du er nu klar til at gå i gang med at benytte MitClios forskellige muligheder. Det kunne fx være at sammensætte et undervisningsforløb eller se på de undervisningsforløb, som Clio Onlines redaktører har forberedt. Når du har sammensat dine undervisningsforløb, kan du sætte dem sammen til en årsplan. Eller bruge dem til at sammensætte lektiesæt og sende disse til eleverne. Præcis hvordan du arbejder med de forskellige områder af MitClio, kan du selvfølgelig finde særlige videovejledninger til. Disse videovejledninger er samlet under om MitClio. Rigtig god fornøjelse.